Vil I gerne det nu? Og nu giver vi så, altså I har set de her partiledere rundt, det er svært at få hinanden til at give håndslag. Nu giver vi to hinanden håndslag på, at vi to giver en kop kaffe. Og det har jo bakket op af alle partier, og hvis andre partier også vil være med til at give en kop kaffe, så kom herop, kandidater, på scenen, så vi kan se alle de kandidater, der er til stede. Mine damer og herrer, heroppe på scenen, det er et godt fælles politisk initiativ her. Nå, det var det håndslag. Ja, det var det håndslag. Ja. Kan I også give en anden håndslag? Ja. Og så kom vi ned på Roma, så skal vi nok give kaffen. Godt. Ja. Ja. Tak.